Sci-Festivalen er jo det ypperste af ny dansk og også udenlandsk produktion af madvarer. Så vi er jo rigtig stolte, og vi kan være her. Vi er jo ikke den ypperste nye produktion, men vi er den ypperste nye idé i forhold til, hvad man kan gøre med madspild. Jamen, jeg håber da, at virksomhederne kommer hen og ser det her. Det ved jeg faktisk allerede, de gør meget interesseret. Så selvom man beskæftiger sig med bæredygtighed og sikrer, at der ikke sker madspild som virksomhed, så sker der jo altid et vist madspild. Og der er det jo vigtigt, at de kender os og ved, at de har en mulighed for at samarbejde med os, så vi kan få deres varer ind i vores butikker, som vi så kan sælge til en billigere penge, så det ikke bliver smidt ud.